og velkommen her til en lille video fra Jeanettes Mad. Jeg vil egentlig bare gerne lige snakke lidt om det at få grøntsager nok i sin kost. Måske hører du også til en af dem, der synes det er rigtig svært at få grøntsager nok, og det lyder rigtig meget, når man siger, at man skal have mellem 600 gram frugt og grønt om dagen. Det, at man typisk siger frugt først, er lidt misvisende, synes jeg. Jeg mener 1-2 stykker frugt, det hører til den sunde daglige kost. Mere ud over det er egentlig bare overskydende kalorier og ja, bedre at spise nogle grøntsager. Og jeg har faktisk gjort klar her til en dagskost. 600 gram er der her i ren grøntsager, så kommer frugt og bær ved siden af. Og jeg synes jo ikke, det ser ud særlig meget, men mange gange så tror jeg, man springer det lidt over, fordi det tager tid at rense det, det tager tid at tilberede det. Når man spiser grøntsager, så gør man rigtig godt for sig selv ved at spise dem rå. Jeg har for eksempel grønne asparges her. Det er fint, der er squash, det er fint. De fleste grøntsager kan sagtens spises rå. Og jo mere tilberedte de bliver, jo mindre næring kan man sige, der måske er i dem. Lige på nær tomater, det er lidt en undtagelse. De har rigtig godt at blive varmet op. Men her har jeg et 8. del, sådan cirka, hvidkål. Jeg har en halv gul peberfrugt. Jeg har, hvad der måske svarer til en kvart squash. Når jeg laver salater med squash, så skal jeg som regel lige de inderste kerner ud, så de ikke bliver forvandet. Et halvt rødløg, 2 agurker og 5-6 asparges. Og så har jeg en citron her, og den er til at lave dressing med. Så hvis man synes, det tager lang tid at lave de her ting, så skulle man måske gøre sig selv den tjeneste og gøre tingene lidt mere simple. Det vil sige, lav sådan en portion her enten om aftenen, dagen i forvejen, så har du grøntsager, salat til hele din næste dag. Del det op i 2-3 portioner, spis lidt til morgen, hvis du er til det, eller så spis til frokost og aftensmad. At man får den samme salat 2 gange på en dag, gør jo ikke noget. Du ved, du har fået næring nok, det smager godt, så er det vel okay. Og hvorfor så ikke også bruge maskinen? Ingen grund til at stå og hakke og snitte og gøre en masse ballade ud af det. Ganske almindelige foodprocessor, det er ikke engang særlig dyr en af slagsen her. Jeg har sat det på, nu skal jeg jo lige skifte, tror jeg, for nu, jeg sætter det på den har 2 forskellige sider her. Jeg sætter det bare på den tyndeste. Specielt når vi har med kål og sådan lidt grovere grøntsager at gøre, så er det rigtig rart at få det snittet fint. Så jeg har skåret det i stykker, der passer ned i foodprocessoren, så egentlig så er det bare om at køre. Det er ikke fantastisk svært det her. Den her foodprocessor er jo helt ny. Jeg har lige smadret den gamle. Lad være at køre det her hvidkålshoved, og så prøv at ordne. Så der er ikke nogen, der siger, at tingene behøver at være snittet i hånden. Det er jo ikke en kokkekonkurrence, det her. Det er et spørgsmål om, at vi får nogle grøntsager. Og prøv at se her. Hvis vi kigger lidt ned her. Rødløg, det kommer ud i de smukkeste tynde strimler. Squashen, dejlige. Alt sammen rigtig godt. Der var sådan set 600 gram grøntsager her, lige her. Men de er jo lidt kedelige lige nu. En ting man altid skal huske, når man spiser grøntsager, det er, at det skal smages til. Fade, kedelige grøntsager, der er jo ikke nogen, der gider have. Det har jeg citronen til. Det er den mest simple salat, den her man overhovedet kan komme ud for. Ganske almindelig citronsaft, bare pres det ud over her. Jeg skal lige have rene fingre, inden man går i gang med det her. Olivenolie, selvfølgelig. God olivenolie. Vær ikke sparsommelig med det. Vi har rigtig godt af det. Friskfærdig peber. Og et skvæt havsalt. Og nu bliver det lidt voldsomt. Når man har kål med, så er det meget godt, at kålens struktur lige bliver knækket lidt. Så det må faktisk gerne ældes lidt sådan en salat her. Så simpelthen med hænderne få fordelt grøntsagerne rundt her.
Det her, det kunne jeg sagtens spise på en dag, uden problemer. Og det kan I også. Og det kunne være alle mulige slags grøntsager. Nu tog jeg lige dem, jeg havde. Bare tag dem, I har. Kør dem på maskinen. Lad være at tænke så meget over, at det skal snittes diagonalt og dut. Det ser flot ud, det er ikke det. Men nu drejer det sig om, at vi skal have nogle grøntsager. Og de er klar her. Vasker jeg lige fingre. Sådan. En helt og aldeles potent salat. På hvad? 5 minutter. Jeg håber, I kan bruge ideen. Brug jeres maskiner derhjemme. Lad være med at have dem stående i skabet. Brug dem som sådan her. Jeg havde faktisk en tanke om, at jeg ville have haft en sweet potato i. Sweet potatoes er en fantastisk grøntsag. Og den er rigtig god rå faktisk, selvom mange bruger den til enten at bage eller stege. Men den smager fantastisk rå, for den har den der lidt sødlige smag. Prøv at blande den i en salat næste gang i fine skiver. Jeg håber, I kan bruge det til noget, og så hygger jeg med jeres grøntsager. Ha' det godt. Hej.